Godmorgen venner, another day, another vlog. I dag skal jeg til Svendborg og forhåbentlig mødes med en af mine venner. Jeg ved det ikke rigtig endnu, så jeg ved ikke rigtig hvor spændende den her vlog bliver. Vi må se. Men først så skal jeg lige ind og træne, og så skal jeg købe noget tøj. Ja. Jeg er så heldig, at jeg skal med bussen i dag, fordi Mutti hun har bilen. Så det er jo fedt. Og jeg skal ind og træne arm, jeg skal lave mega disco pump, så ja, det er status lige nu. Og så synes jeg bare, at vi snakkes ved i fitness. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old, it was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker by 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old, Shake it. Det er Storm, ham der han følger med, det ved jeg. Ja. Det er en rigtig dårlig vinkel, det der, Katrine. Nej, det er god. Den her vinkel, den er dårlig. Så kan man snakke om dårlige vinkler. Den smager ikke heat. Nej, Julie hun er ikke imponeret. Jeg kan også bedre lige den der fruit punch, den lyserøde. Nej, fy for sigt. Jo, mange portion. Jeg har aldrig nogensinde set skyggen af mange portion, den her. Ej. Er det Mille? Mille. Det er meget mærkeligt, at det bløder, det var sådan lidt. Ah, hvor er det hyggeligt. Det er så hyggeligt. Det er udmærket materiale. Altså, bare du fjerner lyden. Ja, det gør jeg ikke. Og det er godt, jeg får ringer min stemme, så du kan høre, hvem jeg er. Folk kan sgu da godt høre, hvem du er. Nej. Folk kan nej. Katrine, er du glad? Slut det. Jeg stiller bare min løgring så langt. Hvad er vi nede nu? Hold lige kæft. Det siger man bestemt ikke til kameraet. Kom ikke. Jamen status det er jo så. Hvad er status? Katrine. Status er Katrine. Status er, at vi har lige spist. Mig og min ven. Og eller. Er du blevet klædt? Og nu skal jeg med en bus hjem, for han gider mig ikke mere nu. Selvom jeg er dejlig. Ej, mit hår er så flot. Prøv at kigge. Hvor? Her. Hvor? Det skal vi gøre. Og god vinkel herfra. Det er om at fange sig selv fra de bedste vinkler. Nå, det kommer til at være thumbnailen, det der. Det var sødt. Det forstår du ikke, hvad? Nej. Thumbnail, nej. Nej, men... Thumbnail, nej. Thumbnail. Ja, men jeg er kommet hjem fra Svendborg, og jeg er ude og gå en tur med musik og dogfuck, men han kan ikke lide det. Det er mig. Sådan der. Så det er det, der skal. Ja. Det er det, der sker nu. Ja. Thank you.
my little angels. Jeg er hjemme fra Svendborg og fra gåtur med Huni og Mutti. Og der er faktisk en ting, jeg gerne lige vil snakke med jer om. Ser jeg ikke lidt sjov ud på den her vinkel? Det var ikke det, jeg ville snakke mere om. Jeg har lige delt et opslag på Instagram, der ser sådan her ud. Hvis I følger mig derinde, har I måske set det, hvor jeg snakker lidt om det her med, at andre føler, at de har ret til at kommentere på, hvordan du ser ud. Jeg har her i den seneste tid fået rigtig mange kommentarer på, at jeg er sådan lidt kvapset, og jeg er buttet, og jeg er decideret tyk. Og jeg har brugt det sidste halve år på ligesom at lære og acceptere mig selv. Og jeg føler lidt, det falder til jorden, når folk kalder mig tyk, fordi jeg havde lige fået ind i hovedet, at det er jeg ikke. Det jeg vil sige med det er, hvorfor føler folk, at de har ret til ligesom at kommentere på din krop og fortælle dig nedladende ting, og jeg kan ikke sætte mig ind i det. Altså, kan I måske hjælpe mig med at forstå det? Jeg fatter det simpelthen ikke. Hvis I kan se den video, som Morten Svane og Helse Mathilde har lavet sammen, så linker jeg den lige ned i bio. Eller i beskrivelsesboksen hedder det, hvor budskabet ligesom er, hvis du ikke har noget pænt at sige, så hold din kæft. Men det skal lige sige, at rigtig mange af jer har været super, super søde og skrevet rigtig mange dejlige kommentarer. Blandt andet Christine Bunde, som jeg også ser i min YouTube-kanal. Tak. Shout out til dig. Det er bare lige, altså min pointe er, at jeg simpelthen ikke fatter, hvorfor folk føler, at de har ret til at kommentere nedladende, om det så er af udseende eller personlighed eller noget, men jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke sætte mig ind i det, jeg kan blive så ked af det. Fordi de kommentarer der har jo virkelig gået mig til hovedet, og jeg har virkelig siddet sådan og grædt mig selv i søvn, og fordi folk ikke kan finde ud af at snakke ordentligt. Altså, og om de så siger det i sjov eller ej, uanset hvad, så sætter ordet sig jo fast. Især på lidt sensitive kvinder, som jeg jo så er så heldig at høre ind under. Og det tror jeg, der er mange af os, der kender det der med, at selvom noget måske bliver sagt lidt som en halv joke, så tager vi det ind alligevel og bliver lidt ked af det. Så tal nu bare pænt til hinanden, venner. Det er det, jeg prøver at sige. Nu vil jeg have noget mad. Måske noget kage. Jeg ved det ikke. Hej. Hvad er det muligt? Og andre mærkelige mennesker. No sugar og er gluten-free. Vi er lige nu på vej til et lobbymarked i Nyborg, og jeg har sådan set kun sagt ja til at tage med for ligesom at aflede mine tanker, fordi de der lorte kommentarer, de skal ikke have lov til at ødelægge min aften. Optager den nu? Ja. Hej, Flok. Det er akavet. Hvordan gør du det her? Jeg skal nok passe på, at der ikke er nogen, der kommer. Hej, Flok. Ej, du uploader ikke det her. Vil I høre, hvad Katrine laver? I kan lige få et... Det er lige om lidt, der går over 3, 2, 1. Man kan godt høre det. Katrine har en vild ungdom. Ej, du har ret. Vi kørte hele vejen fra loppemarkedet til, at Katrine kunne lette sin blære. Du kunne lette din blære. Kan man ikke sige det på dansk? Ja, det lød meget fint. Gør den, ja. Nej, nu lader jeg ikke. Se, så kan vi sidde og læse på døren. Jakob Sander er dejlig. Jakob er åbenbart dejlig. Hvad er status, PT? Vi sidder og venter på noget mad. Jeg er ude at spise for anden gang i dag. Og lige nu sidder vi i Nyborg på Anton. Ja, vi har lige været til loppemarkedet. Ja. Og jeg har lige set med min gymnasium i Mia. Det kan I nok se i forrige klip. Man skal have ej, men det skal man ikke også have kato. Så skal vi hjem putte sig. Så skal vi hjem. Jeg skal lige redigere den her vlog, tror jeg. Nej, du skal til lige sige, du er ret sjov. Du skal bare hjem på hovedet, det tænker man bare statinen her også. Så kom jeg hjem fra Nyborg, hvor jeg har været på loppemarkedet med min mor og hendes veninde Tina. Og så var jeg også lige så heldig at få overtalt min bedste gymnasieveninde Mia til og join mig, som bor i Nyborg, så hende fik jeg også lige set for første gang i alt for lang tid. Og nu skal jeg sådan set bare redigere resten af den her vlog.
Og så vil jeg bare lige sige tak, fordi du så med. Hvis du godt kunne lide den her video, så må du meget gerne like den, eller smide en kommentar, hvis du har et eller andet på hjertet. Og så håber jeg, at du vil abonnere på min kanal. Det vil simpelthen gøre mig så glad. Og så håber jeg selvfølgelig bare at vi ses i min næste video. Hej hej.